Vi har tænkt os at lave vores egen creme, og dertil skal vi bruge en vandfase. Vores vandfase kommer til at bestå af MF-fedt, noget natriumbenzoat, noget glycerin, noget citronelleolie og noget demineraliseret vand. Vi skal også lave fedtbase, og den består af VE-fedt, og så består den også af linettevoks, mandenolie, E-vitamin og shea-smør. Det varmer vi så i en gryde, og når det når 75, så tilsætter vi noget, som hedder kæmpe natlysolie, som vi bruger i stedet for GLA-olie. Det er vigtigt, at man arbejder under steriliserede forhold, for ellers rådner produktet. Ja, og nu har vi så blandt tingene sammen. Her har vi fedtfasen, og her har vi vandfasen, og det skal varmes op til 75 grader. Nu får vi varmet det op på 75 grader, og så er vi ved at putte kæmpe natlysolie i det. Og så hælder vi fedtfasen over i vandfasen. Nu er vi så færdige med cremen, og nu skal vi bare have det på en krukke, og så få det kølet ned. Nu har vores creme stået til køling, og det er meget koncentreret creme, så man skal kun bruge meget lidt af den. Og nu kan vi tænke os på det. Hvad synes du om den? Jeg synes, det er en rigtig god creme. Ja, det er selvfølgelig ikke så god som den, man køber i butikkerne, men den kan i hvert fald helt sikkert godt bruges, og så dufter den rigtig godt citron også.